Grete Nielsen, du står her med trofæet og smiler. I har vundet European Jagt of the Year for X4-0. Hvad betyder det for jer? Det betyder rigtig meget. Man kan sige, at komme hjem til medarbejderne i Haderslev og vise det her med al det dedikation, der har været lagt i. Det har jo taget, vi har startet 18 måneder, før den båd kom i vand med at udvikle den, og nu har vi så fået den i vand, og vi har solgt 24 af dem, men det betyder sindssygt meget for medarbejdernes stolthed. Hvorfor tror du, at de fik prisen? Jeg tror, at det der i hvert fald den feedback, vi fik, det var, at den her, den samler ligesom det bedste fra cruiser og performance. Altså, du kan have din familie med, men den sejler stadigvæk godt, hvor man siger, nogle både, de bliver enten for cruisy eller for racy, så den fik ligesom den feedback, at den var hybriden imellem de her ting, som gjorde den til det perfekte valg for den kredsende kunde. Så det kan give lidt mere salg? Det håber vi da. Hvad hedder det? Der har i hvert fald været utrolig stor interesse her på messen, både omkring den, men også de andre. Både, så jeg kan ikke tælle mig andet end at være godt tilfreds. Vi har lige været til pressemøde hernede på Bolen om den nye X56. Ja. Hvad vil du sige om den? Jamen jeg vil sige, at den er meget drevet af kundeønske. Hvad hedder det? Nu har vi lanceret 4.0, 4.3, 4.6 og 4.9, og vi har rigtig mange kunder, som er vokset med X-Jagt. Jeg har 5-6 forskellige X-Jagt. Nu er de klar til en 56-fods, så det er egentlig kunderne, der har efterspurgt det her. Og den kommer i her på Düsseldorf om et år, der er vi klar. Det har været meget X. Pure X. Ja. Hvad med alle de andre modeller? Ja, der er ingen tvivl om, at den her hybrid imellem det performanceorienterede og cruising i vores to andre ranges, det er der, i den niche, vi opererer, der er det der, vi har de fleste kunder. Så størstedelen af salget ligger der, men vi har stadigvæk kredsende cruising-kunder, der vil have en XC, og vi har også racing-orienterede, der tager en XP. Så sælger I stadigvæk nogle af de andre? Ja, det gør vi. Men det er Pure X, der er det primære vækstdriver. Så det kunne være det.